Du skal ikke tage grin af mig. Hvad fanden er det for en uopdraget søn? Hvad fanden, du skal ikke tage grin dernede. Nå, ja, vi skal på vores morgenfoder, de små ponyer. Så kører vi en lille tukke. Hvad er det der for en? Nej, det er sådan en vel. Hvor du sidder der. Det er jo en lille pony. Den skal have et par sukker roer. Det der bliver den så blå i dag. Nøj, hvor den sætter nu. Så vi går videre der. Ja. Så skal vi se, om vi kan finde flere af de små ponyer. Hvad er du for en Jan? Jamen der har vi også en lille pony. Har du set det? Har du set det? Nej. Hvad tror du sådan Jan, den kan spise? Ja, den får en par stykker her. Hvad så brugt den kus? Ja, det er jo godt. Så får vi det her. Og I ser nogle små ponyer. Du er Jan derhen. Åh, I ved dejligt. Vi skal jo have morgenmad. Ja, det skal vi. Morgenmad. Ja. De små ponyer her. Så får vi det, Jan. Prøv lige at slikke. Det er en lille pony. Ej, en suk. Så bliver det så godt i dag. Så bliver det pus. Kan du sove godt? Har du ikke noget til en 100 til? Hvad er det for en Jan? Det er sgu da en vild mand. Og du siger den pony? Nej. Vi lever videre. Der har vi jo en lille nussepony. En lille nussepony. Ja. Værsgo, bedre ven. Værsgo, bedre ven. Kan du sove godt, ja? Ja. Vi flere pony inde i sol. Det er skønt. Hvad sagde du? Er der små ponyer derom? Det er bare dejligt. Jeg kommer nu. Hvor sagde de? Gemmer de tomme bagved? Ja, du kommer ind. Kan vi komme igennem der? Det er jo bare dejligt. Ja, du ved godt, de små ponyer, de bliver så blå. Pas lige på vandpytten med dækset, for det er ikke sikkert, det er helt rent vand, det der. Vi kører udenom. Ja. Jamen, der står jo, Jan. Ja, der gør det jo. Der står jo lige, at der. Nej. Ej, ved du hvad? Nu skal du bare se på. Du er ikke, lille ven. Så. Så bliver hun glad. Ja, det er jo godt. Kan du sove godt? Ja. Så kører vi videre.